Hallo. Og i dag så vil jeg prøve et minigame, som hedder det hedder Slot Machine. Og det gælder om, det er at du har sådan en maskine her, som hiver du i håndtaget, og så ser du om du får jackpot eller sådan noget, og det gør så ikke. Så tager man mere sol. Det koster 25 sol at prøve. Og se, så fik jeg en, så stiller jeg et sted. Men der er på flere. Så gælder det så om at få 2000 sol. Men man kan også få sol her, så man får sådan lidt ekstra. Men så er det så, jeg vil... så har jeg så set, det var så ekstra sol. Men så er det så, at man skal prøve at få de 2000 sol så hurtigt som muligt, fordi hvis jeg har en med at prøve det før, hvis du nu ikke når det inden sådan lidt lang tid, så er det, der kommer sådan nogle rigtig svære waves. Dem her kan man så også få, og du kan også få diamanter. Og jeg har prøvet en gang, hvor jeg fik sådan en diamant jackpot. Så får man så 3 diamanter selv. Og der er man lidt under. Altså det så. Det kan tage lidt tid, men der er også flere spil, jeg kan ske hvis et til spil. Men det så går ud på er at klare alle. Det går ud på at klare alle minigames. Jeg har klaret en, jeg har faktisk klaret alle. Og så er sådan noget, der hedder puzzle og survival. Survival ligger så ud på at overleve, som det betyder. Men så er det så at nu er det så at der også, som jeg forklarede før, at der var puzzle. Og det er så, hvor du kan spille zombie og sådan noget, hvor du skal smadre... hvor du skal smadre baser. Baserne er så, nogle gange får du planter, og nogle gange kommer du zombier. Sådan rimelig svært. Jeg skal gå et eller andet med ham der. Men det her det er kun en minigame, altså hvis du ikke har rigtig prøvet spillet før, så er der også adventure i starten, som du skal igennem, hvor du skal klare alle baner. Men minigames det er først senere, og så får du 3 i starten, og så skal du så, når du klarer spillet, så klarer du flere. Og så se. Der er mange minigames, der er sådan noget, der hedder Subalterni, og det er sådan quiz. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi zombierne, de har sådan som nogle af vores planter på hovedet, som så kan skyde vores planter. Og de kan skyde os, inden vi kan skyde dem. Og det er så et lille problem. Det er faktisk rimelig svært. Eller bare med hurtigere vinde, så jeg kan vise jer Subalterni. 2'eren er lige 16. Ja, jeg tror ikke, at jeg kan vinde den. Det er lidt svært.
dør, altså. Så ja. Så er det så... godt. Så lige en af dem. Der er også sådan noget zombie aquarium, hvor du har... eller akvarium. Hvad siger? Akvarium, som du... hvor du kan købe zombier for 100 kroner, sådan en dykkerzombie. Hvor det så gælder om at få så meget sol. Man skal have 1000 for at købe en kage. Det kan så rimelig stærkt. Så jeg vil nærmere. Lige om lidt kan jeg vise jer det. Tålmodig. Jeg kan overmåle det her. Sådan, det er lige før. Hvis det er nødvendigt, så kan jeg godt spole lidt i den, hvis du skal vise det til nogle andre, eller bare sådan, synes jeg, at det er godt at spole sådan, hvis det kan være sådan. Nej, jeg vandt der. Se, så dør alle. Så får man sådan en bus. Du får en pokal, og så får du sådan en diamant hver gang. Det er det så alle. Kan vise jer som Botany, men så Botany 2 er sådan lidt vildere. Nej, og snydt. Det er sådan ikke sjovt, jeg får lige en new game. Se, alle de der kommer. Det er sådan lidt, ikke? Den der tager jeg. Der. Ej, det er hurtigt. Bare lige så... Jeg tror faktisk ikke, jeg altid spiller. Bare lige sådan hurtigt for at vise jer, hvad der kommer. Det er rigtig svært. Utrolig svært. Se! Det er sådan helt umuligt. Så heldigvis ikke ramt. Tænk hvis det gjorde. Men de der til gengæld, dem kan de ikke skyde. Og de giver os dobbelt skade, når de sådan spiser bare. Ligesom jeg kan klare det. Se, der er også noget, der hedder Zen-Garden. Som, hvor du har nogle planter. Og så gælder det så om at vokse dine planter. Og så her har man sådan, kan man finde sådan nogle gaver i, eller købe nogle af de der. Eller sådan en gave kan du også købe. Kig. Shopping. Her kan man så købe de der. Nej, det kan man ikke. Sådan der kan samle penge op. Det er meget hurtigt. Så er det så
snart ved at tro, at han vil have sådan en, den der, så går han vokser. Det skal I se. Det er vildt. Det ser jo rigtig sådan. Sådan der, det er den originale, så de her to, som skyder sådan op på taget. Man bruger den op på taget. De her, de laver penge i, hvis du kan, eller hvis du vil lave dem i spillet. Den her, den om natten, så er der sådan nogle gravsten, som den så, den trummer dem sådan ned. Men den her, det er sådan en, der beskytter dine planter. Se. Jackpot. Og se. Og det her, det er så den, der giver mig sådan rød. Hver gang jeg giver det der, men det giver sådan, det er sådan lidt blødt. Men har jeg rød? Nej, det har jeg ikke. Puzzle. Så er der så det her. Som Boogie. Så kan man så stille så er man zombie. Eller som skal I se den her. Skal I se, hvad sejt den var. Det er så blive ved. Det er så det ved. Jeg bliver bare blive med at lave dem. Men ikke altid, vel? Så er der sådan her, bare lige sådan, ikke? Det er så blæret. Den kommer først i mål. Den kommer i hvert fald ikke på første, men bare okay, indhente ham der. Den laver flere. Jeg bliver så vender man. Okay, han kom på sådan. Det er lige sådan lidt før. Det her, det har jeg så ikke heller ikke. Så er der så Wastebreaker, hvor du så slår de her først. Og så gør jeg sådan. Det var altså ikke så fedt. Og det der, det så heller ikke så fedt. Så skal jeg sige, det er 2 år for det. Det havde jeg ikke tænkt. Den der, den får, man kan få et guldtrofæ. Så er det så